Glæder du dig også til landslejr lige så meget, som Martin gør? Jeg glæder mig rigtig meget til at komme på landslejr. Så se med, når Martin fortæller, hvordan det er. Jeg har været ude og købe den nyeste marchelejr, fordi nu skal jeg bare være helt klar til at kunne landslejrsangen. Så nu skal jeg slå op på nummer 20, fordi det er der landslejrsangen er. Hov, det var lige lidt for langt. Der. Men det her, det er jo, altså det er jo den sidste landslejrsang. Og men jeg kan ikke gå på den gamle landslejrsang til den næste landslejr. Altså jeg vil gerne kunne landslejrsangen så godt, at jeg kan, det er den, der kan synge allerhøjst af alle FDF'ere på landslejr. Det er okay at øve sig hjemmefra, men den nye landslejrsang, den kommer først med marchelejren i 2022. Og så har du jo en 3-4 måneder til at få øvet hjemmefra. Og så kan du jo være den, der kan den bedst muligt. Er det sådan?